Og i dag skal vi spille Minecraft. Nej, hvad er det? Okay. Så jeg spiller lidt på vores verden. Har lige glemt, hvordan huset så ud. Sidste afsnit. Nu skal det ikke godt lige en hurtig efter ser. Okay. Så jeg kan ikke helt huske, at vi slutter afsnit med. Det blev mærkt, men ja. Men jeg har tænkt mig lidt om det i dag. I stedet for at lave, i stedet for at finde sådan noget i jern, så jeg kan lave en spand med vand i, så tænker jeg, at jeg bare laver min farm tæt på der vandet. Slipper jeg lige for det, fordi, så jeg kan bare lægge noget af det her. Her, men først, så skal jeg have noget. Og det kan jeg huske. Ja, godt. Så det blev meget pænt hus sidste gang, synes jeg. Så skal vi. Og så skal. Nej, det. Men først skal vi tænke, har vi en stor nok farm her? Det er sådan, eller er farmen stor nok, fordi det er nu, vi skal tænke os om, fordi der er ikke mange steder, gode steder, hvor der er vand. Nå, jeg glemte lige, der var en heks. Ja, men der er ikke mange steder, hvor der sådan er vand. Så skal vi tænke os lidt om, hvordan vi gør det her. Okay, for det her væk. Se mig lige op. Åh, de irriterer en lige her. Okay. Vi skal lave en lidt større farm. Vi skal lave en lidt større farm, så det bare tæer. Just det. Jeg var helst, fordi ligesom alle de der mælkebitter, så går de væk lige 5 minutter, tror jeg. Ja, minutter, 5 minutter. Okay. Godt, godt.
Skal man have mere? Jo, alt for lidt det. Okay. Så bare vi ses. Lige om lidt. Nu er jeg så alt det. Okay. Jeg blev lidt af den. Mm. Jeg tænker lige at gøre sådan her. Det kunne det egentlig se. Så var du. Det er ikke man. Kunne det måske? Mm. Nej. Godt. Jeg ved godt, at det er så meget det, vi skal lave lige nu, men nu føler jeg lidt videre. Så der. Ja, jeg vil gerne tænke på at gøre lidt pænere, men nu skal vi i gang med at lave vores form. Oh no, I'm gonna prune it. Okay, skyld mig. Okay, så det var det bare helt varm, tænker jeg. Okay, godt. En ny måned starter. Så skal jeg lige have noget træ her. Jeg kan lige se. Lige se, fordi nu det begynder at blive rigtig flot, synes jeg. Kunne det noget? Så regner det. Skønt. Så skal vi se nu. Det giver noget med to huse. Ja, to døre. Ja, det ville godt være fint. Så kan der være nogle ting inde i de rum, tænker jeg. Så det bliver bare blive sådan nogle, fordi så kan man jo lige så godt gå derind. Det er lidt af
What? Kan jeg ikke samle det her op? Hvad? Det var mærkeligt. Ja, sådan skal det se ud. Okay. Skal jeg snukke? Den tænker jeg bare, at det der slæbe. Rent. Fordi jeg tænker, ja. Nu har vi her muligheden for, at den er flot. Så kan vi lige så godt gøre det. Fordi hvorfor ikke? Jeg tror sådan her, jeg kan. Hvordan gør man det? Sådan der. Sådan der. Der. Godt. Jeg tror, jeg skal have lidt det som gulv. Okay, fire, det er jo nok også nok. Skal jeg så have nogle på det her led? Ja, det kunne jeg egentlig godt se. Ret flot ud. Jeg skal bare have noget mere. Den er bare hurtig. Eller ikke bare. Det her skal ikke blive afsnittets pynte afsnit, men jeg skal bare lige. Jeg mangler bare lige nogle få ting. Sådan der. Men jeg tror i den her gang, at vi skal. Der var noget, jeg tænkte på at sige. Vi skal have en pinde her. Væk, fordi. Hvorfor ikke? Og man kan lige så godt gøre det herinde. Ja, tænkt over. Dumt. Kunne man have noget her? Ah, det er fint det her, tænker jeg. Velkommen til Alfons hus. Yay. Okay, men nu skal jeg sådan se. Nej, det regner. Så bare med at mene. Godt. Nej, hvor er det? Lave et til. Lave et til. Godt. Så, det var med mine. Løs.
Okay. Godt. Bilfilm med jern. Så skal jeg noget her. Kommer vi til jord, kan det? Jeg tænker bare på at finde noget jern. Ja, jern. Ja, jeg fandt jern. Kom så. Ja. Ja, vi fandt jern. Vi fandt jern. Ej, det var godt. Fandt jern, go. Op igen, op igen. Jeg har fundet jern. Vi har fundet jern. Godt. Vi har fundet jer. Amen. Hvor vi god. Hvor vi god. Okay, det regner så ikke. Men vi har fundet. Ja, dun, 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 dun. Jeg synes, jeg har lysekrummen. Okay, men kan I ikke forstå? Jeg fandt jern. Jeg fandt jern. Vi har bygget et stort hus, og jeg har fundet jern. Jeg ved alt sammen, at de er større nemmere. Jeg skal bruge alt den der til. Spørgsmålstegn. Okay. Godt, nu kan vi bygge noget godt. Jeg er simpelthen så. Oh nej, det har jeg ikke nogen pinde. Hænder fra. Nå. Hvad vi mener? Dyder? Vi finder ikke til at finde mere, altså. Nu skal vi finde mere. Sæt synes, men jeg tænker, at vi finder mere, altså. Selvfølgelig finder vi mere. Selvfølgelig finder vi mere.
og herind. Nej, det kan jeg ikke godt. Jeg tænker bare, at jeg kraver her. Så må jeg ikke. Jeg lige finder noget jern. Skulle ikke gøre det. Hvorfor skulle jeg ikke finde noget jern? Upsi, hvad er det? Det var faktisk sådan. Please. Kom nu, vi finder noget jern. Hvorfor skulle vi ikke finde noget jern? Det forstår jeg ikke. Okay, ja. Vi fandt ikke noget jern. I kender rigtigt, jeg kender forkert. Jeg fandt ikke noget jern. Okay, nej, kære dig, ikke er du fordi jeg kan forkere. Jeg tænkte helt sikkert, at du er min, ja, regner jeg stadig. Okay, men det er så snart. Det er simpelthen en til at stoppe med hegn. Fedt. Der er en. Der er en, der er blevet færdig, jamen. Vi har lavet en farm. Plus jeg har fundet jern. Jeg ved godt, jeg er stolt af. Jeg har fundet så meget godt. Jeg har bygget en farm med jern. Jeg ved ikke, hvad det skal hedde. Nå, jeg tænker over senere. Det er heksen. Okay, nej. Men nu ved jeg. Okay, nu skal jeg ikke spille for meget af min energi. Ja, her. Det skal også være en af, man kan komme ud af. Så det er bare den, man kommer ud af. Fordi jeg tænker, her er der mest plads. Her er der mest plads. Tænker jeg. Nej, jeg kunne tage det. Okay, 2 liter. Okay, ja.
Godt, væk med det. Okay, alt det der tjekker jeg med på til sidst. Sådan der. Godt. Godt. Sådan der. Okay, de har det irriterende. Skal jeg begynde at bygge videre? Op ad her. Okay, heldigvis er 64 stakke mere. Sten tænker os, at lidt senere, efter tid, skal vi lave det her, i stedet for brugsten, skal vi lave det til rigtig sten. Amen. Det er først. Sten, jeg skal tænke på det. Sådan der. Du har dem. Skal se. Ja. Det er den her. Så jeg tænker lidt. Er det sidste, det kunne være lavet 3? Nej. Ja. Det okay, så jeg er snart færdig med det. Ja. Jeg trykker det, og så lader den der. Mærkeligt. Ekstra virkelighed. Åh, fju. Den skal finde ned. Ikke være fedt. Jeg tror lige akkurat, jeg ikke har nok. Jeg ved ikke. Men jeg kan se det her. Det kan man næsten ikke se.
Sådan der. Sådan der. Godt. Det bliver bare til sådan en lille, lille fin. Men nu tænker jeg. Okay, så jeg tænker, at jeg smelter det første lag her, så man kan komme ind. Og så tænker jeg lidt, når der kommer, hvis der kommer monster ind, hvad jeg så foran døren. Så tænker jeg, at vi er lidt på den. Så jeg tænker, det her kan være et nødstilfælde, hvor man kan man tage skilte op på. Ja, det kan man godt. News til Bille. News til Bille. Jeg kunne jo sådan binde op lige jo. Rigtig sådan, hvis så jeg ligger. Nødstilfælde. Nødstilfælde. Fordi det er kun noget, som begynder at komme rundt sig her. Jeg skal lige hurtigt bygge nogle døre. Det har jeg ikke nok til. Okay. Så tror jeg lige, det begynder at blive nat. Okay. Nå, jeg skal jo sove. Begynder snart at blive nat. Sådan der. Det. Så er det bare. Godt, jeg fik ikke noget af det der. Nå, også nu er du lang. Det var det, jeg gør med, men så afslutter vi ikke helt endnu. Men jeg tror, vi skal begynde at afslutte. Men vi før vi lige afslutter afsnit. Skal jeg lige hurtigt se, hvor hurtigt jeg kan. Okay. Hurtigt, hvad. Godt. Nej, åh. Hurtigt, hvad her. Og så er afsnit. Sådan der. Og så afsnit for i dag. Og så ses vi i næste afsnit. Farvel, vi ses i næste afsnit.